Danmark har brug for talentbog, fordi man ikke har forstået begrebet talent. Talent er utrolig vigtigt at få en forståelse af, at det er det, der gør Danmark til at være en lille smule foran alle andre. Hvis Danmark skal på en eller anden måde på et længere perspektiv klare sig over for andre nationer, så skal vi både med vores erfaringsbasis og med et særligt talent komme videre. Der er sikkert nogle af jer, der tænker, hvad skal vi med en bog mere om talent? Har vi ikke set så mange? Vi overvejede meget, om vi skulle skrive en talentbog, for der er skrevet så meget om talent. Det er op i tiden. Men vi synes også, ingen nævnt, ingen glemt, men at man mangler den strategiske vinkel på talent. Der er ingen i en veldreven virksomhed, der sætter noget i gang, som ikke giver mening for virksomheden. Men det skete faktisk med talentprogrammet. Når vi skal lave strategi, så må vi bruge vores bedste viden, vores bedste fornemmelse, diskutere med hinanden. Det gør vi også med talenter. Jeg synes, hele pointen med at identificere, hvad er det for et talent, vi har brug for, ikke lige ud fra den givende situation, men ud fra, hvor er virksomheden henne om 3 år eller 5 år. Den problemstilling synes jeg er meget spændende. Jeg synes også, det er en stor udfordring. Det der med at have mentorer har været vigtigt. Det har typisk været kolleger, der er ældre eller mere erfarne, eller hvad man skal kalde det, ikke? Som har formået for det første at inspirere en, men også lære en nogle ting, nogle redskaber, nogle teknikker, man ikke selv havde på forhånd. Og så især, og vigtigst af alt, give en de udfordringer, der skal til for, at ens talent vokser og blomstrer. Det er derfor, at med min trio med Niklas og Jonathan, jeg arbejder meget bevidst med at give dem de rigtige udfordringer. Der er dels den proces med at stå i øvelokalet. Det er jo klart, at det bliver man bedre af. Øvelse gør mester, sådan er det. Og så det blandet med, at jeg får de rette udfordringer. Når jeg spiller med nogen, som for eksempel er over mit eget niveau, så kan jeg mærke, at de ligesom trækker mig op. Det erhvervslivet kan lære kunstner, det er viljen til at ville. Til at blive ved og ved og ved, til at mestre det. For talenter ønsker at mestre, være dygtige, de rigtige talenter. Og det kan vi lære af kunstens verden. Jeg er ikke i tvivl om, at man for de forskellige verdener, de forskellige performancekulturer kan lære af hinanden. Det kan vi også se lidt af her. Der har vi erhvervsliv, og vi har kunstens verden med Niels Landoki. Vi ser meget af, at man på tværs af kulturer kan lære af hinanden. Og at man på baggrund af de meget forskellige didaktiske tilgange, der er til det, kan hente en enorm masse input og udfordring. Vores bog kan altid blive bedre, og det kommer nummer 2. Hvis du skal have det her til at virke, så er du også nødt til at få aktiveret ældregruppen over 40 år. Og det vil sige, at en talentudvikling og revitalisering af de 40-50-årige, det bliver den største udfordring, hvis du vil lave en bedre bog om talent.